Velkommen til TV Dodge-sporten. Det skal handle om håndbold. Jeg har inviteret en anden divisionshåndboldspiller fra Faaborg ØH i studiet. Det er Christian Bonde Poulsen. Velkommen til, Christian. Tak skal du have. Tak fordi du kom. Og hvordan går det så i Faaborg med håndboldspillet? Det går faktisk rigtig, rigtig godt. Vi er kommet rigtig godt i gang med sæsonen. Så det er meget spændende. Og det skal vi selvfølgelig snakke meget mere om jeres anden divisionshold lidt senere, men nu skal vi lige have placeret dig. Er du lokal spiller fra Faaborg-området, lige fra du var lille dreng? Oprindeligt er jeg reelt set den del af Faaborg ØH, der er ØH-delen, altså Østerhæsing og håndbold, der er blevet en klubsamlægning for tre sæsoner siden, og mine forældre har for mange år siden spillet dernede. Så jeg er lidt vokset op dernede. Mine forældre spillede begge to i klubben, da jeg blev født, så det var tit til træningsaften og sådan noget, så måtte barnevognen med i hallen. Mm-hmm. Så jeg er født ind i Korinthallen dernede. Og har jo haft min barndom, der har brugt mange weekender og mange søndage og sådan noget dernede. Så når der har været pause mellem kampene, eller der har været time-out, så har du garanteret været en lille knæk, der har løbet ind på banen for at skulle lege lidt med bolden? Ja, absolut. Absolut, lige præcis. Og det er jo... Altså, det er jo noget af det, man måske savner lidt i dag, at den her klubfornemmelse, fordi at af en eller anden grund, så turneringsstrukturen den bliver lavet anderledes. Så nu her er det sjældent, at man ser de her hjemmesøndage, hvor førhen i tiden, der var det jo altid hver anden søndag, der var der jo hjemmesøndag, det vil sige alle klubbens hold, de spillede på hjemmebane. Og det ser man ikke så meget længere, det synes jeg faktisk er en skam. Og hvor lang tid løber du så og leger håndbold ude i Korinthallen? Der er noget med, at du tager ind med Faaborg, da du bliver en lille smule ældre. Da jeg fylder 6 år og skal starte i skole, der skal min søster tilsvarende starte i børnehave, og der flytter mine forældre så fra Hilderslev, hvor vi boede førhen, til Faaborg. Og det virkede så meget naturligt, at jeg selvfølgelig også kunne spille håndbold sammen med dem, jeg gik i skole med, eller gik i klasse med, og fik en masse nye kammerater og et nyt fællesskab i Faaborg i stedet for. Og hvordan var det så at spille U-håndbold der? Der var du en del år som ungdomsspiller. Det var, jeg spiller fra jeg uge 6 til jeg uge 14, og på det tidspunkt, var det en stor ungdomsafdeling med rigtig mange hold. Der var i mange årgange, hvor der var to hold på hvert årgangstrin. Og jeg tror faktisk, endda som uge 12, at vi har tre hold, så der var rigtig, rigtig mange, rigtig mange børn aktive i foreningen, og tilsvarende rigtig mange frivillige, både forældre og så videre, som hjælp til. Og samtidig med løberspillere og håndboldere som ungdomsspillere, så har I vel også et godt første seniorhold, som klarer sig godt, som I jo ser op til? Absolut, rent. Der er nogle stjerner rundt dernede. På daværende tidspunkt, da jeg er helt lille, er man måske nok kun i 3. division, 2. division, som vi er nu. Jeg kan stadigvæk huske, at man rykker i 2. division. Men stille og roligt blev det jo mere og mere, armbevægelserne blev større og større, og pludselig havde man jo lige pludselig nogle store navne til at rende rundt ned i Faaborg. Det var jo stort også for os ungdomsspillere. Og en søndag kunne have spillet om formiddagen, og så blev vi i hallen hele dagen, og så klokken 3, der spillede flagskibet, som på det tidspunkt var et første divisionshold, med Kevin Møller, der er i Flensborg, eller en del af dem, der ligger og spiller liga nede i GOG nu. Eller der var rigtig mange dygtige spillere på holdet, og det var fedt at følge med i, og man så helt vildt op til de her spillere. Hvad så i underspiller? Du siger, at I havde en udmærket og stærk undersafdeling. Var I med i for eksempel i top 5 på Fyn? Ja, det var vi absolut. Man kan sige, at der har altid været en klub nede i Gudme, som har været svær at hamle op med, fordi de har haft nogle rigtig, rigtig dygtige spillere. Men ellers har det været Sus, Stjernen, Svendborg og os, som sådan har ligget og skulle slå som den anden plads, der var på Fyn. Og det har været rigtig jævnbyrdigt i rigtig mange år. Man har fået mange sjove lokalopgør og mange sjove bekendtskaber igennem de her kampe. Men du slår jo tilpælene lidt op for nogle tid, da du tager på efterskole i Sønderjylland i Sine. Mm-hmm. Det var da en nørspring at skulle tage væk fra de trygge rammer i Faaborg-området.
Det var det absolut, og det blev faktisk også et år tidligere, end jeg havde forventet, men da jeg bliver U16, der falder holdet ikke fra hinanden, men lidt alligevel, og det gør, at jeg stod håndboldmæssigt og skulle enten til GOG eller til HC Odense at spille. Og udover det, så synes jeg egentlig, at folkeskole, det var ikke mega spændende. Jeg har altid været forholdsvis dygtig til at gå i skole, men det var ikke fordi, det var så sjovt. Og det medførte også, at min far og jeg blev enige om, at hvorfor ikke prøve at se, om jeg kunne få en plads på efterskole i 9. klasse. Blev det et godt år for dig på sine efterskole? Helt afgjort. Helt afgjort. Det var lige pludselig, blev trukket ud af vand, der rammer, blev udfordret på en anden måde. Kom ned et sted, hvor du ikke kender et øje, og dine holdkammerater lige pludselig kommer fra Kolding IF, eller fra Esbjerg, eller fra Bjerringbro, eller fra nogle af de store klubber, nogle større træningsmiljøer, hvor at de er vant til at træne på et højt niveau. Og udover det, så var de fleste af dem, de var jo ældre end mig, fordi det typisk er 10. klasse. Så det var en kæmpe udfordring, og meget, meget lærerigt, det der med lige pludselig ikke at være føle sig så stor. Mm. Så det var en slags øjenåbner for dig? Ja, helt sikkert. Helt afgjort. Helt afgjort. Men du vender tilbage, og helt sat i din ungdomstid, der er du meget sportslig. Det er jo ikke bare håndbold, du spiller. Du dyrker en utrolig mange forskellige idrætsgrene. Hvorfor? Mm. Ja, hvorfor? Jeg har altid haft en meget stor interesse for bred idræt. Og jeg tror, mange gange så dyrker du også det, du synes, der er sjovt. Hvis nu jeg havde været vildt god til grammatik, så tror jeg, at jeg synes, at danskundervisning, den var virkelig sjovere. Men jeg har hurtigt fundet ud af, at det der med bolden, det var mig. Så jeg har spillet tennis, og jeg har spillet fodbold, og jeg har spillet golf. Jeg har sejlet optimistjold. Min far sejlede med kapsejlads om onsdagen, og det synes jeg var vildt sejt. Så det skulle jeg også lære, og det tror jeg også var hans ambition, at jeg skulle lære noget omkring det at navigere en båd. Så det gjorde jeg også et par år. Men det er jo klart, når du havde så mange forskellige idrætsgrene, så var du nødt til at vælge til sidst. Og i dag, der spiller du altså, som sagt, jo håndbold, men du spiller også golf stadigvæk. Hvorfor de to ting? Da jeg var yngre, fandt jeg ud af, at jeg var rigtig glad for håndbold og fodbold, men det var meget holdpræget aktiviteter, og du havde ikke selv altid den afgørende indflydelse. Og det gjorde også, at det var ikke altid, at det var ikke sikkert, at det var din skyld, hvis man tabte. Eller det var ikke sikkert, at det var din skyld, hvis du vandt. Og da jeg blev introduceret for golf, der fandt jeg lige pludselig ud af, at der er det kun dig. Det er kun dig, der er ansvarlig for de slag, du slår, og det resultat, du kommer ind med. Og udover det, så lærte jeg at styre et temperament på en anden vis. Der er en etikette og nogle regler på en golfbane, som gør, at det kræver en anden og mere rolig opførsel, end det gør nødvendigvis på en håndboldbane. Så jeg tror, jeg lærte rigtig meget og kunne tage rigtig meget med over på håndboldbanen i forhold til at skulle tage ansvar og i forhold til at skulle koncentrere sig, ikke mindst. Så en god kombination. Ja, en rigtig god kombination. Og nu her nyder jeg det jo ikke så meget som for konkurrencedelen, men mest som en social aktivitet sammen med en masse gode kammerater. Så på et tidspunkt, da du er færdig med efterskolen i Signe i Sønderjylland, så kommer du tilbage til Fyn, og på et tidspunkt, så skal du så vælge og skal fortsætte, men det bliver ikke Forborg. Det gør det ikke noget. Der var ikke antagningerne til, at der skulle være et U18-hold, og på det tidspunkt er jeg stadigvæk U16-spiller. Og det bliver egentlig skudt godt i gang, men det går ikke rigtig i opstarten, og det er egentlig lidt noget rod. Så derefter står der mellem, at jeg skal tage kok og være forholdsvis sikker på at blive danmarksmester, men skulle virkelig slås for en plads for at komme på holdet overhovedet. Eller om jeg skulle til Odense, hvor man stadigvæk kom til at spille god håndbold, men jeg ville måske få en større plads på holdet. Og der valgte jeg så at tage til Odense, og der spillede jeg 2 sæsoner derinde. Hvordan var det? Det var igen noget andet. Det var noget uge 16 og uge 18, ikke? Jo, anden års uge 16 og første års uge 18. Og det var igen noget andet. Det er en klubsammenlægning af de fleste af Odense-klubberne, DHG og Næsby og TPI og de andre. Hvor man ligesom samler de bedste spillere, og det,
det, at man havde base i Odense Idrætshal, det var ikke en fordel. Det var nogle fede faciliteter rent træningsmæssigt. Men der er ikke noget, der var ikke noget kafeterie, der havde åbent. Der var ikke noget, så alt det sociale, der ligger for mig som værende, som jeg sætter pris på i en forening, det var der bare ikke. Så det var et spørgsmål, om man kom til træning 4 gange i ugen. Mandag, tirsdag, torsdag og fredag. Så kom du til træning, og lige snart du havde været bad, så gik du hjem igen. Så der manglede lidt den her foreningsfornemmelse for mig ude i Odense. Lå det så i korten, at du skulle tilbage til fodbold, eller kunne du have gået til GOG? Nu var du så ude indtil 2 år. Jo. Det lå ikke nødvendigvis i kortene, det gjorde det ikke. Jeg tror jo, tilfældigheder i et eller andet omfang gjorde, at vi kom til at snakke om, at vi kunne også prøve at stille et hold fra det hold, vi havde haft, tror jeg, 14. Og se, om ikke vi kunne supplere det med nogle dygtige spillere året efter. Og det gjorde så, at vi trak nogle, eller fik nogle spillere med inden for Odense, som måske havde det på samme måde. Og der var nogle folk i Forborg, som virkelig gjorde et stort stykke arbejde for at sætte rammerne. Og så var det op til mig og et par andre at se, om ikke vi kunne skabe et hold, der var konkurrencedygtigt. Men det var en svær tid at komme tilbage til, fordi det gik jo ikke så godt for klubben. Man gik konkurs og rykkede nogle rækker ned. Så I blev egentlig konfronteret med seniorhåndbold ret hurtigt, da du kom tilbage til Forborg ØH. Yes. Der sker det, man går fra Forborg HK til Forborg ØH. Og det gør man jo, fordi Forborg HK Elite går konkurs. Og da de ligesom går konkurs, så skal man så starte op fra 3. division af. Og vi stiller så det her U18-hold, som spiller U18 1. division. Og er faktisk et rigtig, rigtig godt hold. Og det 3. divisionshold, der så bliver stillet, de lykkes ikke rigtig med at skrabe point til sig. Og det gør, at i den sidste del af sæsonen, så fyrer man så en træner, og den nye træner, der kommer til, får så lov til at bruge også U18-spillere som 3. divisionsspillere, også samtidig med, at vi spiller U18. Og det var en stor udfordring, U18-spillere skulle med til at redde holdet. Ja, jeg tror ikke, at det var den forestilling, jeg havde haft, da jeg som lille havde tænkt, at jeg drømte om at spille på klubbens første hold. Nej. Det var i den situation. Men i hvert fald er vi med til at redde holdet, og det er det hold, der jeg nu stadigvæk spiller på. Og så sæsonen efter 2016-17 sæsonen, der var I faktisk oppe i anden division. Det var... Ja, der er vi faktisk nogle år længere fremme. Der er vi faktisk 5 sæsoner længere fremme. For der er en masse, eller ikke en masse, jeg tror, jo, der er 4 sæsoner imellem de her to ting, de sker. Og der bliver gjort et stort stykke arbejde, men man finder bare ikke opskriften på, hvordan vi virkelig kan levere. 2 sæsoner i træk er vi lige ved næsten. Og så laver man skifte i, at man får en ny træner, som... Johnny Hvide Sunesen, som også får opbakning til at hente nogle unge spillere. Der kommer en Andreas Piel og Fladegård og Fischer og nogle af de her spillere kommer til. Nogle af dem har også spillet der året før, men der bliver lagt fokus på, at det er de unge spillere, der skal have ansvar. Og vi kommer til at spille meget hurtigere håndbold, end vi har gjort førhen. Og det gør bare, at vi stryger direkte igennem 3. division. På også et godt hold, men også på, at Johnny får skabt en kultur omkring holdet, hvor folk er gode venner, og det er han generelt rigtig, rigtig dygtig til, at sammensætte en trup, der fungerer. Og så sidste sæson, der spillede jo så også 2. division, og det var en flot sæson, hvor jeg mener, kan huske, at I sluttede på en 5. plads. Det var vel meget tilfredsstillende. Det var absolut tilfredsstillende. Rækken var meget tæt, så der var ikke ret meget 1 point mere, så havde vi rent faktisk ud og spille oprykningsspil til 1. division. Dermed også sagt, at det har ikke været vores målsætning, at vi skulle rykke op. Og det er det heller ikke nødvendigvis i år. Så derfor var det jo første år, og vi anede jo ikke rigtigt, hvad vores niveau var kontra de andre hold. Så derfor var det jo sjovt at kunne være med. Og om vi overpræsterede lidt, det gjorde vi måske lidt før jul. Jeg tror, at efter jul fandt vi mere det reelle niveau, vi havde. Men alt i alt en rigtig, rigtig god sæson. Og så skal vi jo så til at snakke om den her sæson, I er i fuld gang med nu.
Men du oplevede også for nogle år tilbage som ungdomsspiller at få en alvorlig skade. Var det noget, der virkelig hæmmede dig meget? Det hæmmede mig i hvert fald på den måde, at det satte mig ud i næsten halvandet år, hvor jeg ikke kunne spille håndbold. Så sidst, du var en brækket fod, ikke? Jeg brækkede min fod, ja. Og så det gjorde jeg faktisk 2 gange. Og så fandt man ud af, at det ikke ville hele, og så var jeg nødt til at gennem en operation, for at få det til at hele ordentligt. Og lige inden jeg kom til skade der snuser jeg lidt til, at jeg skal prøve at spille ned i første division. Får nogle tilbud rundt omkring fra, som jeg er rigtig tæt på at sige ja til. Mm-hmm. Så på den måde falder skaden en lille smule ubelejligt. Er den skade noget til i dag, eller nej, slet ikke. Helt over det? Slet ikke. Der gik efter, at jeg opererede godt 7 måneder, før jeg kan sige nu, at jeg er smertesfri. Ja. Men siden da har jeg faktisk ikke overhovedet hverken tænkt på det, eller mærket til det i spilsituationer. Ja. Så det er dejligt. Ja. Men altså en fin sæson sidste sæson med en slutplacering som nummer 5 i anden division, og så er det klart her i sommerferien, skulle vi selvfølgelig ud og lade op og være klar til den her sæson, som er i fuld gang. Det var noget af en optag, du fik, da du var på sommerferie i Indonesien på Bali. Absolut. Det er sådan, at vi får typisk 4 uger sommerferie i juli måned. Og jeg måtte allerede noget spørge, om ikke jeg kunne få en uge mere, da min kæreste og jeg havde planlagt, at vi skulle rejse. Så vi var et smut i Asien, i Thailand og i Indonesien. Det var jo en fuldstændig forrygende oplevelse at opleve noget ny kultur. Jeg har ikke været i Asien før. Så det var en super god oplevelse. Og dog med lidt hum på vejen, hvor vi både oplevede lidt jordskæld og lidt sygdom. Super god oplevelse. Og virkelig tæt på naturens kræfter i form af jordskæld. Var I tæt på? Var I fare? Nej, jeg synes ikke, vi var i fare, men stadigvæk så er jordskæld ikke sjovt at opleve. Og når man sidder på restauranter og bruger og stole, begynder at flytte sig rundt omkring, og tjenerne de løber og skriger og græder, så når lokalbefolkningen de synes, det er voldsomt, jamen, så bliver man selvfølgelig også selv lidt skræmt af det, det er klart. Men det var ikke sådan, så væggen de faldt ned omkring ørerne på os, det var det ikke. Vi skal starte den her sæson, og du sagde sådan lige som det første, jeg spurgte dig med den her udsendelse, om det går godt, og det går vel meget godt, for I er i øverste halvdel i en vel meget jævnbyrdig række. I en sindssygt jævnbyrdig række. Jeg tror, det bedste eksempel, man kan give på det, det er, at efter 3 spillerunder, der er der ikke nogen, der har maksimum point, og der er heller ikke nogen, der ikke har fået point. Mm. Så det vil sige, folk ligger og slår hinanden på kryds og tværs. Rigtig mange er gode på hjemmebane. Og der er nogle af de her andenhold, Goks andenhold, Skjerns andenhold, Fredericias andenhold, som altid er ubekendte, fordi man ved ikke rigtigt med de her U23-regler og sådan noget, så Skjerns andenhold kan risikere at være rigtig gode på hjemmebane, og knap så gode på udebane. Alt afhængig af om førsteholdet spiller og sådan noget, så det er altid sjovt at se, hvad man kommer til at møde. Men det, jeg sådan set har hæftet mig ved i starten af sæsonen, det er, at hvis vi bare leverer, så kan vi vinde alle kampene. Men er der bare den mindste tendens til, at vi ikke leverer, ikke scorer vores chancer, så tager man også. Og det synes jeg, at den starten på sæsonen har vist rigtig fint, at man skal virkelig være der hver gang, og der er ting, der skal lykkes. Nu nævnte du et par andenholdsklubber, og det er også meget godt, at der er et par fynske hold med, GOG's andenhold og SUS Nyborg, og så I kan komme ud i nogle lokalopgør, hvor I for nylig blandt andet har haft et spændende lokalopgør imod SUS Nyborg. Det er klart, det er altid sjovere at spille mod SUS, end det er at spille et eller andet sted oppe i Jylland. Fordi vi har selvfølgelig et andet kammeratligt, men også rivaliserende forhold til spillerne ved SUS. Så da sidste år, at Svendborg rykker ned, og Odense rykker op, og vi mister 2 fynske hold, og så får 2 vestjyske ind, det kunne vi godt have ønsket os anderledes. Men det er jo igen sådan, det er. Og hvad er I for et type hold? Vi er et bredt hold. Vi har været lidt hæmmet af, at Lasse Mikkelsen og Andreas Lundberg på de 2 fløje har været skadet i år. Men det har så også bare gjort, at der er 2 andre, Magnus Klingberg og
end Rasmus Nissen, som så bare har trådt ind og overtaget deres positioner. Så i år kan vi skifte ud på en anden måde. Andreas Pihl er helt tilbage efter sin skade. Han havde sidste hele sidste sæson, hvor han ødelagde sit knæ i kamp 2 sidste år. Så derfor så kan vi skifte ud på en anden måde. Vi har fået et talenthold som anden hold, har man valgt at kalde talentholdet, som er primært nogle unge gutter, som virkelig, virkelig gør det godt, og som bidrager til, at vores træninger er vildt meget bedre. Og det giver også en anden konkurrence, fordi hvis det er, at man ikke leverer, jamen, så ved man også, at der står nogen i kulissen og banker på og siger, at jeg vil også gerne. Så det er stort, og det er fedt at være en del af, og det har jo så taget 7 år at bygge op nu, kan man sige, og nå til det punkt. Og Christian, hvad er så din rolle på førsteholdet i Faaborg? Jamen, min rolle er, at jeg er anfører på holdet, og jeg ved ikke, hvor meget man skal ligge i den titel, men i hvert fald så står jeg i mange henseender, som måske nok som talsmand for mine medspillere. Udover det, så har jeg rigtig meget ansvar angrebsmæssigt. Johnny har ikke nogen direkte assistenttræner, det vil sige, at han anerkender os og er rigtig dygtig til at bruge os spillere, som hvad kan man sige, bruge vores kompetencer. Så lige så vel som der er nogen, der er rigtig dygtig til at dække op, så er jeg dygtig til taktisk at skulle spille angrebsspil. Og derfor så synes Johnny, det var naturligt, at jeg skulle være en del af det. Så du er både playmakeren og også ham, der skal score de her 5-6-7 mål i hver kamp? Ja, måske er det vigtigt, at de spiller ved siden af mig, de scorer 5-6 mål. Eller at vi i hvert fald laver, så længe vi laver 30 som hold, så har vi gjort et eller andet rigtigt angrebsmæssigt. Og heldigvis har det ikke været det, der har været det store problem i år. Jeg har slet ikke et sekund i tvivl om, at alt det, vi har forberedt de sidste par måneder op til sæsonstart. Altså det har vi bare i de første kampe, vi har spillet nu her, leveret til punkt og prikke. Og så er det nogle andre ting, der spiller ind på, om vi vinder kampen eller ej. Men der er mange håndboldspillere, der er stærke i forsvar, som stort set spiller hele kampen i forsvar, men får ikke lov til at komme med op i angrebet. Det er lidt modsat dig. Du er meget med i angrebsfasen, men måske ikke så meget med i forsvar. Har du det godt med det? Nej. Ja. Er det hurtige svar. Jeg tror egentlig, det er fordi en af mine største kompetencer, det ligger i kontrafasen. Og derfor så vil jeg rigtig gerne dække op os, fordi så kunne man være med i den her opbyggende kontrafase. Men samtidig så handler det jo også om, at hvis Johnny ønsker, at jeg skal spille 55 minutter angrebsmæssigt, så har jeg problemer med at skulle blive ved med at træffe de rigtige beslutninger, hvis man løber med alt for høj puls. Så derfor har det været en beslutning om, at så har jeg fået noget pause forsvarsmæssigt, og så samtidig med det handler det også om, at der også er folk på holdet, som er dygtige til at dække om jer, og man har værdsat det, og det har jeg fuld forståelse for. Nu er du vel lidt inde på, det er en meget, meget jævnbyrdig række, men hvem er det sådan, du tror, der bliver de stærke hold, som skal kæmpe om oprykningspladserne? Det var så et spørgsmål. Det ved jeg ikke. Nej. Jeg tror, at GOG's anden hold, de kommer til at ligge højt i rækken, men de må ikke rykke op. Så tror jeg, at Skovbakken bliver tophold. Ja. Hvordan er oprykningsstrukturen? Hvem rykker op? Nummer 1 rykker op? Nummer 1 rykker op, og nummer 2 skal ud og spille noget kvalifikation med toerne fra de andre anden divisionspuljer. Hvad går I selv og tænker på i Faaborg ØH? Snakker I lidt om, at I skal stabilisere i anden division, I skal være med i oprykningsræs, eller hvad går I og snakker om, og hvad er realistisk? Jeg tror, der er en af kvaliteterne ved det hold, vi spiller på, den træner, vi har nu her, og den klubstruktur, man har valgt at lave, det er, at man ikke har så store armbevægelser, og man går rigtig ydmygt til tingene. Og vi virkelig anerkender, hvor stærk en række det er, og at det måske er mange år siden, der har været så stærk en anden division. Så vi har sat et mål om, at vi skal blive omkring nummer. Hvis vi bliver bedre end nummer 6, så er det en succes. Sidste år skulle vi overleve, blive nummer 9,
Og der har vi så hævet barnet lidt og sige, at vi skal blive nummer 6, og det mener jeg bestemt er realistisk. Som jeg indledte med at sige, jamen så skal vi gå på banen for at vinde hver eneste gang. Der er ikke nogen kampe, hvor vi kan sige, at vi ikke har en chance for at vinde. Det er ikke ens betydende med, at vi gør det. Men hvis vi går på banen med den indstilling, jamen så tror jeg nok, at vi skal ende i den gode række, eller den gode enderrække. Hvor meget tid bruger du som anden divisionsspiller på din håndboldsport? Men vi har jo de tre ugentlige halvtræninger, hvor vi træner mandag, tirsdag og torsdag. Og så udover det ligger der vel en... alt efter hvordan kampene ligger, nogle kampe, nogle uger spiller vi flere kampe, jamen, så ligger der 2-3 styrkepas nu her i sæsonen, lidt flere uden for sæsonen. Så der bliver klart brugt nogle timer. Udover det ligger der en forventning om, at vi skal forberede os til kampene også. Så der ligger også noget videoforberedelse. Så jeg ved ikke, hvor meget man bruger alt i alt. Jeg tror også, der er forskel på, hvor meget vi bruger rent fysisk, og hvor mange kræfter du bruger på det rent oven i hovedet, hvor meget du går og tænker på det. For så tror jeg, det er mange timer. Men så spørger jeg så, så har du 24 timer i døgnet. Det er næsten for lidt, for udover at du er anden divisionsspiller i Faaborg ØH, så har du også et fritidsjob som underviser på Hjemby Efterskole, og du studerer og læser idræt på SDU, så der er travlt? Det er der absolut, men jeg tror også, at jeg synes jo også, det er rart at have travlt. Jeg synes, det er sjovt at være, hvad kan man sige, være aktiv. Og så skal man også, altså så tror jeg også, at det der med, at jeg har flere ting at se til det, lige så snart du kommer på kandidatstudiet, så har tiden også været lettere at administrere selv. Hvor på bachelordelen var vi meget bundet af, at vi var rigtig meget i skole, men nu her på kandidatdelen har vi selv kunne administrere meget af vores tid. Og så handler det om at være god til at planlægge. Christian, hvad er sådan dine ambitioner som håndboldspiller? Nu er du en forholdsvis ung eller anden divisionsspiller i Faaborg. Hvad er dine tanker sådan de næste 5-8 år? Jamen, jeg tror, i bund og grund er, det lyder lidt klichéagtigt, men at blive så god, som man nu kan blive. Det der egentlig ligger i det spørgsmål, du stiller, det er jo, om jeg har ambitioner om mere. Og det har jeg klart. Helt afgjort. Det, der også ligger i det, det er, at jeg skal have det hele til at fungere med min krop og med hverdagen. Man kan sige, at jeg tror, at længe jeg har indset, at det, håndbold, det er ikke min levevej. Og derfor er der også nogle andre ting i hverdagen, som betyder noget for mig. Men jeg skal bestemt ikke afvise, at hvis jeg fik budet om at skulle spille noget højere, jamen, så kunne jeg godt finde på at tage den chance, fordi det føler jeg også efterhånden, at jeg skylder mig selv. Og så kan man sige, at jeg er 24, så trods at jeg har været med i mange år, så er jeg heller ikke overhovedet færdig med at udvikle mig. Man tager trods alt til træning hver gang for at blive dygtigere. Og det tror jeg er vigtigt at blive ved med at holde fast i den der med. Den der agerighed for at skulle blive ved med at blive bedre og blive dygtigere til det, du gør. Jeg ved, at jeg har nogle kompetencer og har nogle styrker, hvor jeg ved, at jeg vil kunne begå mig på et højere niveau også. Men jeg har bare også nogle mangler, hvor at hvis jeg skal klare mig på et højere niveau, jamen, så kræver det nogle ting af mig. Så det, der er jeg bare nødt til at arbejde med nogle ting, hvis jeg vil gøre mig. Christian, det var hyggeligt at have dig i studiet. Tak fordi du kiggede ind, og held og lykke med sæsonen i Faaborg ØH. Tak fordi du måtte komme ind. Og det var hermed sporten for denne gang. Herfra siger vi tak for nu, og på gensyn.